Jeg hedder Sara, og jeg er instruktør på et af børneholdene ude i Varde Svømmeklub. Og jeg kunne godt bruge noget hjælp, og det er cirka halvanden time i ugen, hvor jeg har brug for hjælp til nogle børn på omkring 5-7 år. Og du behøver ikke have nogen specielle færdigheder, du skal bare kunne være på kanten og ligesom hjælpe med at holde børnene i ro og sørge for bare at være der. Man får nogle rigtig dejlige oplevelser, og man kommer altid til en flok glade børn. Så vær nu sød og kom og hjælp mig, så vi kan få de her hold stablet på benene.